Nå, go! Velkommen til vores, hvad kalder vi den? Video, vores video. Forfra. Ja, ikke? Jo, man kan. Sagtens, man kan godt lidt flere. Det kan man godt. Læg på hovedet for at tage det. Kan I ikke finde ud af det her? Hvad skal det? Hvor skal min ben? Lad nu være. Ulrik ligger sit hoved på min mave, og så ligger dit hoved på Ulriks mave. Det er jo ligesom spejlshop. Det ser godt ud. Jeg skal ikke med til Norge, men det skal I. Ja. Kom. Men I skal med til Norge. Nu, Nina! Flyv! Du skal ikke lande der, hvor Michael er. Han skal ikke med. Vi skal med til Norge! Så ja! Lige meget hvad vi har, så det var sådan, at jeg skulle tage det. Velkommen. Hej. Vi skal til Norge den 8. 7. til den 15. 7. Ja. Skal ikke skide. Du skal have en grøn sæk over hovedet, Michael. Og så Hey alle sammen! på deres ansigter. Kører vi nu? Skal vi gøre sådan? I virkeligheden har du tænkt, at når hun begynder at filme, så gør du sådan her. Ja, Shit, hvad det er blødt. Det er en baby. Det er virkelig Ej, hvor er det sindssygt. Alle jer, der er på efterskole og i USA, og her taler vi om Desiree og William og Oline, Anna, Tænk, hvis vi glemte Victoria, Thomas, den 8. 7. 8. 7. til den 15. 7. og vi har gode nyheder til jer. Michael Michael skal kommer ikke ikke til at med. være der. Hej. Hej. Vi skal til Norge. Og I skal med. den 8. 7. til 15. 7. 2014. Men Signe og Nina, hvem er det, der skal med? Desiree og Peter William og Thomas. Line og Thomas og Victoria. og Anna. Ja, alle 6. Men hvem er det, der ikke skal med? Michael. Gå med dig, Michael. Men alle os andre, vi skal med. Ja, og I skal give jeres tilmelding til Ja, lige der. Nej, ikke Michael, til Martin. Godt, du har styr på navnene. Det er Bodil, vores super lækker fotograf. Yeah! Vi glæder os til at se jer. Det var det alt. Det var spejderne. Alle sammen, indenfor. Skal vi godt lukke dørene nu, for det kommer? Jo. Jo! Vi finder stadig. Vi savner jer alle sammen, ikke også, Ulla? Hvem sammen? Nå jo, de andre, dem der ikke er her. Er der andre? Ja. Are there others? Ja. Vi savner ikke Michael. Vi savner jer rigtig meget. Jeg savner jer Så rigtig kommer Ja, drab. det savner jeg rigtig, rigtig meget. meget. Vi glæder os til, at I kommer igen. Ja. Hej. Hej. Ligger her. Vi er nu inde i vores Det var det, der han havde. dejlige hytte. Ulrik og Bodil. Vores dejlige hytte. Her har vi lavet flot skæld. Hvor er jeres tilmeldinger? Og her, så viser vi lige Så der var Norge. der kom den Her her. er vi. This raccoon. Ja, Family business. Men Michael er ikke med. and it age. Tilmelding. It's good to know you.